tager sammen i dag, skal vi spille Inprison herinde på Daily Life. Og der server jeg lige åbnet for cirka 5 minutter siden, tror jeg. Eller et eller andet. Og det er simpelthen en helt ny Inprison server. Og jeg har faktisk kun spillet det. Nu skal jeg lige slukke min højtaler. Inprison. En gang på min kanal. Før. Og det var en sådan en... jeg kan ikke huske, jeg besøger, som jeg prøvede at lave lidt noget med for en lang tid siden. For meget lang tid siden, hedder det. Ja, godt. Og det er simpelthen Judix Gaming og MC Kid Pro, der ejer den her. Jeg tror lidt Noix, han er også lidt med til det. Måske, det ved jeg ikke helt. Men jeg tænker i hvert fald, at vi skal til at lave en serie herindefra. På et tidspunkt overvejede jeg det inden for Freakyvel, men ja, det kommer aldrig rigtig i gang. Så jeg tænker, det er oplagt, at nu når de har åbnet en ny server, at så man kan til at prøve at lave et eller andet med det. Og der er mange, der spørger, om min texture pack, det er den, der hedder Pace Pack, men siden det er Inprison, så tror jeg, det ændrer det til min Open Prison Pack også. Fordi at det er en meget fin pack, hvis der ikke er sådan en fire aspect svær og sådan noget. Det er bare en normalt faithful, og hvor der så er sådan den der coded craft, som gør sådan, at man kan, de der streger, de er der, når man smadrer en blok. Men jeg kender overhovedet ikke noget til det her. Jeg har set lidt på deres stream her lige før. Og jeg tror mine er derovre. Jeg er ikke helt sikker, men ellers andet ved jeg ikke. Og så er der vist vagtrum herovre, er det ikke det? Jo, vagtrum. Det er der. Så og så er der ulovlige ting her. Det er sådan det standard. Der er celler herovre. Eller så hvor man kan se de ledige celler her. Der er ikke en eneste celle, der er blevet købt endnu. Men jeg tænker lige, at vi spiser en bøf, og så ser vi, om vi kan komme fredeligt ud herfra. Jeg tror, at man skal passe lidt på, at man ikke bliver dræbt, fordi at, ellers så man har kun 0 penge. Okay, der kan jeg komme on. Fuck. Okay, jeg er lidt tilbageholdende nu, ikke? Men altså, jeg gider helst ikke lige dø her. Jeg tror, det er deres YouTube-celler, at det er de her. Det er Noix's YouTube-celle. Jeg tror mine er herovre. Jeg er ikke helt sikker. Jeg blev lige boostet ind her. Det var da heldigt nok. Og så er det vist mineshop, det her. Det er godt nok ikke lavet endnu, ser det ud som. Herovre er det lavet. Eller hvad? Hvad fanden? Må man ikke komme derind? Hvad fanden? Okay. Det er jeg selv okay. Jeg ved ikke lige helt, hvad det der er. Det ligner sådan noget PP noget, tror jeg. Jo, det må det næsten være, er det ikke det? Tror ikke det? Det tror de, der var en, der speedhanger der. Det kan også godt være. Nej, det tror jeg ikke, den gør. Må lige se. Okay, jeg skal ikke lige ud der. Fordi så går det nok ikke helt så godt. Men jeg tror bare, det er PvP, det her. Det ligner ikke miner, det her. Så, yes. Så må det jo næsten være heroppe af. Altså, det er også en YouTube-celle. Okay, der er faktisk mange YouTube-celler. Nu skal jeg lige se. Okay, det er veteran til 8. Det er en stor portal. Jeg er lidt bange for at løbe ud. Fordi at, jeg helst ikke lige miste starter tingene her. Fordi jeg tror, det er ret essentielt. Hvis man overhovedet skal prøve at få nogle penge til at starte med. Det er prolep-præben. Simpelthen. Og det er lidt dyre priser, men jeg ved faktisk heller ikke, hvor meget koster det at rank op til B. Det koster... What? 5? What? Okay, det er 50.000. Okay, jeg troede lige, det var 500.000. Så kan jeg sige det ordentligt. Og jeg kan ikke udtale ordene lige for tiden, som I nok har hørt. Man kan også stå stads by. Det her, det er Prison Life, ja, godt. Så kan man permanente ranks, det er veteran, ja, okay, det vidste jeg godt. Og så er der kits, det er spa og luxkit og luxkit. Okay, det er inde på Mine Life, og så vagt 500 kroner. Okay, det er lidt dyrt. Eller okay, det er sådan, du ved ikke, det er sådan standen. Jeg tror, det passer med, jeg tror, det er sådan, det er på de fleste server, at det koster 500 kroner. Men man kan ikke købe de her keys endnu om barnet. Kræver mindst en guld på det, ja, men desværre, jeg kan ikke købe dem, så. Man får dem sikkert ved spag og luxkit, det tror jeg. Men der er vist normalt, er der, nej, det er mine derovre. Okay, vi er så tæt på mine lige nu, lad os lige, okay, vi er 3, 2, 1. Okay, der er magtbot, pyha. Jeg dør nu. Ej, nej, pyha, godt. Nemt. Godt, så skal vi mine noget. Så skal vi lige have noget her. Der er måske ikke så meget lys inde i midten, men det kan
Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved, jeg tror ikke, det er ulovligt at bruge sådan en, lyspak. Altså sådan, at det bliver helt lyst. Men det lader jeg lige være med lige nu. Ja, man kan jo sikkert også skrive deres regler. Ikke grille, regler. Nej, okay, det kan man ikke. Fedt nok. Okay. Man skal sætte rules. Nej, okay, det kan man ikke. Så der er ikke nogen regler på lige nu. Jamen så hacks. Ah, okay. Bare frem med hacksene. Ah. Men jeg tror, der er allerede nogen, der er langt foran mig. Med penge og sådan noget. Fordi jeg kommer ikke lige så hurtigt i gang. Jeg kommer ikke sådan hurtigt ind. Der er noget kul der. Nemt. Jeg kommer ikke lige. Jeg skulle også lige... tage mig sammen til at optage, hvad man siger. Jeg skal lige optage. Eller lige. Jeg gad ikke. Det var godt, jeg havde mit fraps åben. Sådan jeg kunne optage, eller så skulle jeg nok lige. Ja. Kan vi gå på slags kit? Ja, okay. Prøv lige at overveje dem, der... Dem, der mister pickaxen første gang. Det er jo faktisk mega nederen. Veteran mine, er der nogen, der allerede har købt rank? Hvis der er nogen, der allerede har købt rank, ikke, så er det sygt. Hvor der er ikke nogen, der køber rank endnu. Ej, det kunne faktisk være nice, hvis der er nogen, der køber rank lige med det samme sådan. Det ved jeg ikke. Men, det er i hvert fald en ny serie herindefra, og jeg tror, det bliver rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Det må vi se, hvad I synes om det. Jeg tænker i hvert fald, det kan være rigtig sjovt. Og igen, der kommer også ret mange serier lige for tiden, men det er fordi, jeg begynder daily upload, som I nok har set. Og det tænker jeg i hvert fald, så skal man have nogle serier, man kan lave noget. Altså sådan, man kan uploade en masse forskelligt. Så kommer der lige en masse nye der. Nej, jeg har heller ikke adgang til list. Det er måske sådan lidt. Ja, det ved jeg ikke. Men der er 158 inde. Hold da kæft, det er jo faktisk mega mange. What, det er jo mange. Men, jeg håber jo til at gøre rigtig, rigtig godt imod den her serie. Jeg stammer. Eller sådan, jeg begynder at stamme lidt. Jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan helt mærkeligt. Fordi jeg plejer altid sådan at kunne snakke ordentligt. Men det, jeg ved ikke virkelig, jeg ved igen. Okay, der er en, der har købt veteran. Fodbold. Wow, lol. Eller, okay, jeg troede lige, det var Julie F. Hvad hedder det? Så tænker jeg, det er da klart. Men, det er i hvert fald en ny serie, som jeg vil sige, what, de lukker mange ind. Det er en ny serie, og jeg tænker, at den kan vi godt komme langt med. Ej, fuck. Jeg tænker, nu har vi næsten to stacks. Men der er fire YouTube-celler. Der er nok en til Julie F, og så er der en til Judex og Kit, og så... Noix. Det tror jeg. Eller hvad er det der? Det er også en YouTube-seller, er det ikke det? Det tror jeg. Men jeg ved ikke, om shoppen den er åben endnu. Vi kan lige prøve... Vi kan lige prøve at gå over til den, hvis vi kan det. Men det er i hvert fald en mega fed server. Eller det kan jeg jo ikke sige nu så godt. Men jeg synes, det virker som om, den er sat rigtig godt op. Det er Minor Life i hvert fald. Jeg har ikke spillet dagen så meget. Men... Nu gør det. Nå, gør. Jamen, jeg snakker gør det. Jamen, det ser jeg nok på streamen, de har. Men jeg kan selvfølgelig ikke lige sidde og se streamen nu, mens jeg optager. Men jeg tænkte, det kunne være... Okay, man kan i hvert fald pvp der, man kan i hvert fald komme der ind, så jeg ved ikke lige... Eller hvad? Hvad kan man derinde? Hvad fanden kan man derinde? Den lagger lidt, og det er jo lidt klart... Det er jo klart, at den lagger lidt, fordi der kommer rigtig mange ind lige nu. Så jeg tænker bare, at vi runner herover. Yes, hvad kan man her? Kan man slå herover? Jeg håber ikke, man kan slå. For hvis man kan slå, så bliver jeg lidt ked af det. Men det kan man nok ikke helt. Det tror jeg i hvert fald ikke. Oj shit. Wow, det bugger lige nu. Okay, okay. Oj shit, nej, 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 nej. Okay, okay. Nej, nej, stop nu. Stop. Godt, og så løber vi ind i shoppen. Fordi vi skal lige, prøv at se, om vi kan få solgt vores ting, så hvis vi dør med den her PK, så gør det ikke så meget. Vi kan i hvert fald komme ind i shoppen nu, og man kan i hvert fald købe lidt. Wow, det er dyrt, halvdyrt faktisk. Men jeg så også nok 16, det er. Øj, der er mange, der står der. Rip. Og kul, vi kan i hvert fald komme ind og sælge kul der. Ej, skal man sælge dem 16 styk? Ah, okay, det er måske lidt dårligt. Det mener de ikke, vel? Okay, man skal ikke kunne sælge 16 styks. Det er da bare dårligt. Okay, nu sidder jeg hater på det, men det ved jeg ikke. Okay, man kan købe en pickaxe derovre. Den er så lukket af nu.
Men okay, nu lagger det. Okay, what? What, det bugger. Jeg er helt forvirret lige nu, fordi at what? Nej, nah, rip. Røg søvn der, eller hvad? Det tror jeg den gjorde. Skal tage server. Okay. Tage server prison. Okay. What, den røg ned. Ej, det er jo lidt rip. Det er jo ret rip. What, man? Shit. Shit. Det var ikke helt så godt. Jeg tror lige, jeg klipper til, når jeg er kommet ind på serveren igen. Og så ser vi, hvor langt vi er over tilbage. Om vi overhovedet har fået mine noget, eller hvad det vi har. Okay, så er jeg simpelthen tilbage igen. Og der er faktisk gået lige, jeg tror det... Hvad er det? En 2,5 timer eller sådan, siden sidst jeg var inde. Fordi jeg tænkte lige, jeg ville lige vente. Fordi jeg tror ikke lige, jeg havde nogen mulighed for at komme ind igen, efter det crashede der. Så jeg gad ikke lige vente på det. Men vi nåede fra, at vi skulle til at sælge tingene fra shoppen, og det ser ikke ud som, at vi har mistet noget. Okay, det er veteran. What, man kan købe en diamond pickaxe? Fuck, hvor sygt jo. What, hvor nice jo. What, hvor nice. Men det er også noget med, at man ikke kunne sælge et stykke kul. Det synes jeg, det var lidt mærkeligt. Ej, nu har de sat den op til... Nå, det kan godt være, det var 16. Fordi jeg kunne nemlig godt tænke mig, at... What? Okay, jeg troede det... What, man kan sælge kul, hvis det var for meget jo. What, hvor godt. Det er jo sygt godt. Okay, der er 168 inde. Det er faktisk ret mange. Nu skal lige se. What? Okay, man kan ikke sætte et stykke kul. Det skal de måske have gjort. Men det kan være, at jeg kan gå over og mine lidt mere. Senere. Men vi kan i hvert fald lige sælge vores cobblestone. Sådan der. Nej, det er der. Og så skal vi simpelthen bare lige holde den inde her. Men det er faktisk, jeg synes faktisk, det er okay meget. Eller, ikke okay, bare, jeg synes faktisk, det er mega meget, man sælger, cobblestone for. Det er to, det plejer at være én normalt. Så det er sgu da meget nice, at man kan sælge dem for to. Men der er vist også kommet nogle vagter, det var der vist ikke lige, da vi joinede for første gang. Så så kan det være, at de kan holde lidt styr på sagerne her. Og jeg tænker bare lige, at jeg skal have udforsket lidt mere her, fordi at... jeg regner med, at cellerne er herovre i. Det tror jeg i hvert fald. Fordi veterancellerne er her. Kan man gå ind her? Nej, okay, det kan man ikke. Så regner jeg med, at cellerne er herovre. Fordi der har jeg ikke kigget endnu. Men jeg ved ikke lige, hvem celle det her er. Kan man se det? Eller... okay, man kan gå ind her. What? Okay, det vidste jeg ikke. What? Flyhacket ham der lige. Det ved jeg ikke. Men det ser ud som der sælger han, ja, normalt sælger 2, og normalt sælger 1, 3, 4, og så der bare sælger hernede. Og okay, jeg skal lige se, hvor meget man skal gå i. Shit, jeg er bange lige nu. Jeg bliver targeted too much right now. What, der er 2 efter mig? What the fuck? Hvad er chancen? Hvad er chancen? Okay, ro på. Tak. Okay, nu skal jeg lige have et spis der. Og jeg tænker, at vi skal prøve at se lige, hvad det koster at få en celle. Fordi at det kunne være ret nice. Og de har lavet obsidian nu. Eller hvad? Nå, det er den der. Fordi før... Kan jeg se, om de har fået addet noget til Minecraft imens. Okay, det har jeg ikke. Kit, okay, det er det. Og så ranken, det er bare veteran. Ja, okay. Men den der celle der, den kunne faktisk... er det en vagt? Det må den næsten være. Det kunne være nice lige at komme over til cellerne, for jeg vil helst ikke lige dø med så meget mad her, så og så en PX. Ej, nu dør jeg. Fuck! What? Jeg synes, han slog mange gange, men okay. Jeg tror lige... Det ved jeg ikke. Er alle... Er Dudex inde? Det må han næsten være. Jeg tror jeg. Eller hvad? Nej, ingen gang. Altså kan det være, at han er i Vanish og MC Kid Pro, han er igen. Og Noix, han er en Noix, ja, godt. Okay, er der nogen? Okay, shit, der er mange i jail. What, der er mange, der skal i jail. Eller der er i jail, hedder det.
Hold op, mand. Ej, ham der, han er træls. Hvorfor skal du stå og campe på cellerne, din hat? Jeg prøver lige at hoppe ind i... Nej, okay, det kan jeg ikke. Jeg skal... Øj, jeg kom ind. Nå, ej, shit. Okay, der er en vagt her. Det er en vagt. Okay, det koster 250 at få en celle. Og de er... Wow, de er faktisk små. Er det 3x3? Det er 3x3. What? What? Det er jo faktisk nogle små celler. Okay. Men man får så godt nok også meget for mine. Så. Yes. Men det var i hvert fald fedt lige at finde ud af, hvor meget det kostede at få en celle. Men jeg kan da se, der er rigeligt med celler. Okay. Nu dør jeg. Jeg vil ikke. Okay. Jeg tror, at jeg skal tage mine lidt. Og få skaffet nogle penge. Måske så kan det være i næste video, at vi kan få en celle. Eller jeg ved ikke, om jeg skal gøre det inden. Det kan godt være, at jeg skal gøre det sådan, at... Nej, okay. Jeg tror, at vi tager det sådan lidt skridt. Sådan lige så stille skridt for skridt. Og så vi kan få den optimale oplevelse på... Eller sådan, at jeg kan vise det optimalt på video. Alt det... Stjæl lige der for ham. Jeg hader det der pis der. Yes, jeg fik det. Okay, jeg tror, jeg vil mine lidt. Jeg tror gerne, man må have det der, sådan en night vision pack på her. Det tror jeg godt, man må. For jeg så, at Judix, han gjorde det. Så jeg regner med, at man godt må have sådan en night vision på her. Det tror jeg i hvert fald. Jeg tror lige, jeg slår den lige fra for en sikkerheds skyld, men jeg kan lige prøve at spørge, om man gerne må. Fordi det vil i hvert fald være lidt nice, hvis man, hvis man vil bruge det. Fordi der er sådan lidt mørkt i midten der. Men jeg tror ellers det var det for den her video. Ellers bare sige rigtig mange tak for med i den her video herinde. Hvor vi spillede In Prison. Eller Prison Life herinde på Daily Life. Og hvis I kan lide at sidde og spille herinde fra, så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og så kan vi ramme 20 likes på den her video. Det kunne i hvert fald være mega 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 nice. Og så tror jeg lige jeg vil tage det der. Okay, det kan jeg nok ikke nu. Men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak for med. Og så ses vi næste video.